Hej alle sammen. I dag skal jeg lave video, når jeg fik i onsdags, da vi så Antboy. Nej, min farmor. Og så noget jeg købt. Bare købt i en eller anden butik. En madbutik. Sådan en dagligbrusen eller sådan noget mærkeligt. Cake. Først fik jeg de her seje elastikker. De her gummidimser. Jeps. Dem har jeg lyserød og hvid og sort. Og der er 3 af hver. Okay, videre. Nu snakker nok om dem. Og de kostede 20. Nej. Jo. De kostede rigtig 30, men de kostede 20 på tilbud. Yep. Så fik jeg 2 par solbriller. Og de kostede 9 kroner. Jeg kan ikke se det. Oh my god, mand. Pis. Nå. Men de kostede... Jeg kan ikke se det overhovedet. Men 9 kroner. Yes, 9 kroner. Og de ser sådan her ud. Møvel. Ej. Og så dem her. Ej, jeg er bare så fin. Og så fik jeg vanter. Fordi at det er noget dejligt stof for søsterne Grene. Det var billigt. Og så er de blå. Blå og flot. Og det der var så købt i New York, og jeg har pose. Yep. Altså solbrillerne. Yes. Så fik jeg den her clips. Den her clips. Som man sætter sådan. Og så ser det sådan ud. Ja. Den sidste ting, det var sådan en her havespray. Og den er mega stor. Den kostede kun 15. Det er sindssygt. Men ja. Salon hairspray. Ser sådan her ud. Lugter jordbær ordentligt. Det dufter super. Og så måske ret random. Så fik jeg brunkager. Hjertebrunkager. Men yes. Det er sejt nok. Og så har jeg fået lavet sådan et her fotoalbum med folk, der betyder meget for mig. Yes. Det var vist det. Så I må have en god dag. Hej hej.